Mit navn er Ole Christensen. Jeg sidder i Beskæftigelsesudvalget og i Fiskeriudvalget. Arbejdsmarkedet er mit primære område, både da jeg var ved Aalborg Erhvervsråd, hvor jeg arbejdede med uddannelse og uddannelsesplanlægning rundt omkring på virksomheder i Aalborg. Og da jeg var borgmester, sad jeg i det nordjyske arbejdsmarkedsråd som næstformand, og derved havde jeg også med arbejdsmarkedspolitikken at gøre. Og endelig, da jeg så var ansat af LO i Nordjylland på det rummelige arbejdsmarked. Jeg har specielt arbejdet med flexicurity, altså lidt omkring den danske model, og den bliver nu indført rundt omkring i alle 27 lande, selvfølgelig under det niveau, der passer til det enkelte land socialt og økonomisk, og sammen med arbejdsmarkedets parter, således at du kreerer den rette balance imellem fleksibilitet og social og økonomisk tryghed. Der skal være nogle forhold, der gør, at du har ordentlige forhold i de enkelte lande, at du enten sørger for, at de overenskomster, der er i landet, at de fungerer bredt, også i forhold til plattenslager, der ellers forsøger at ødelægge dem. Og ellers, der er minimumsregulering i lovgivningen omkring lønninger. Det er de muligheder, som landene har for at sørge for, at der bliver ordentlige forhold på deres arbejdsmarked. Vi kan ikke lave ens lønninger, fordi vi er så forskellige fra land til land. Det vil simpelthen ikke være muligt, så det er meget svært at lave fælles regler på det her felt, og det skal det heller ikke. Altså, den danske model betyder så meget for os danskere. Vi vil ikke have, at andre skal bestemme, hvordan den skal se ud. Og jeg er helt sikker på, at i Portugal har de den portugisiske model. Den vil de gerne fastholde, men man skal altså sørge for, at folk har nogle ordentlige forhold på arbejdsmarkedet. Selvom vi er forskellige, og vi kommer fra mange forskellige lande, så ser vi egentlig ens på de grundlæggende værdier, at alle skal have en mulighed her i livet for at skabe sig en god tilværelse.